Og de skal have cocktailpølser i dag, fuglene. Nå, det er sådan lidt, der er også noget kød. Jeg har undladt at købe fisk i dag. Men kan de godt lide andet end fisk? Det må de jo så kunne. Ja, jo. Men jeg plejer som regel at købe det, men nu har jeg lige fået fat i noget andet, så bliver det. Varieret kost. Ellers så bliver det for ensformigt, men ellers så laver de jo forskellige ting for at få maden jo. Okay. Det er jo ikke bare lige at kaste ud jo. Jeg sætter dem jo på opgaver jo. Nej, må vi ikke se det? Må du jo lige kræve noget til gengæld. Ej, det kan du da altså ikke mene. Nu må du lige være fornuftig. Og så, fordi man ikke er fornuftig, så kommer folk til, hvordan i alverden har du båret dig ad med det? Det kan man da ikke. Nå, men hvis man er fornuftig, kan man ikke. Nej, det er rigtigt. Fordi så bliver man bremset i det jo. Men fordi man så siger, nej, der må være et eller andet som skjulte talenter, altså på herrenes side, som, ja, det er der jo ikke nogen. Så laver man forskellige ting med dem, og så siger man, det kan man da ikke. Nå nej, men giv dem lige en chance jo, altså. Så kan de jo godt. Der er bare aldrig nogen, der har spurgt dem før jo, altså. Fordi at man lige er den der fornuftige, ikke? Og så siger man, nå, jamen det gider jeg slet ikke være nogen gange. Så fornår jeg til resultatet, så alle vagter her, de er jo skaldet herinde efterhånden. De river sig i håret og siger, ja, det kan man da ikke. Nej, men der er ikke noget, man ikke kan. Fordi så tager det bare lidt længere tid at øve sig. Hvordan i alverden startede du med det her? Hvordan fik du idéen? Ja, det var jo sådan lidt af et tilfælde jo. Det er jo 15 år, jeg har haft hobbyen nu med fiskehejren. Fra jeg havde noget brød med. Og det gav jeg jo så til ænderne. Og gæstene, de kom også. Så er det, man kommer og siger, så lige pludselig så landede der sådan en storkeagtig fugl. Og så siger nå, ja. Knækkede jo lige, eller brækkede lige sådan et stykke brød hen. Og så smed jeg det hen, og det landede lige foran den. Den kiggede på det brød længe, og så kiggede den op på mig. Og så rystede den på hovedet. Og så siger jeg, du har jo rørt det, så du er altså ikke til brød, kan jeg så sige, når du ligesom svarer. Nej, det var den ikke med til. Og jeg tænkte, hold da kæft, kommunikation med en fugl, jeg ikke aner, hvad hedder. Jeg må lige spørge en kondiløber. Fordi ænderne, de kom jo hen og spiste af hånden, og det gjorde gæsten også. Ja, det kunne jo altså være sjovt, om man kunne håndfodre til sidst. Alle tre, ikke? Altså, der var lige den svære der. Men det kræver jo, at man har det rigtige med til dig, fiskehajer, ikke? Og så var det jo, at jeg siger, ja, jeg spurgte så en kondiløber, om han vidste navnet på den fugl, for det anede jeg jo ikke. Jeg havde jo ikke min gang i Frederiksberg have så meget dengang, og fugle. Men så blev det altså lige pludselig min interesse. Fordi så sagde jeg, hvis nu jeg finder ud af, hvad du er for en, og hvad du spiser, så har jeg da ret til en revanche. Fordi man gik jo der om vinteren, det var juledagene 98. Og så siger man jo lige, om sommeren siger man jo altid, tag lige noget brød med til dyrene eller fuglene over i Frederiksberg have, når du skal over alligevel. Når du så ikke spiser brød, ja, så får du jo ikke noget af havens gæster. Og så siger man, ja, dig skal man altså købe specielt ind til. Så gik jeg jo i supermarkedet og købte noget billig pålæg. Fordi jeg fandt ud af, at det var fisk, og så var den altså til frøer og orme. Og det får den altså ikke af mig. Har du prøvet har du nogensinde oplevet, at der kom nogle ornitologer og spurgte dig om noget? Ja, der kom en, jeg havde nær sagt, sådan en med vimpler på. Jeg havde nær sagt, det? Ja, det er sådan nogle udmærkelser. Jeg havde nær sagt biolog, ikke? Altså en meget højt en, og så kan man med høj stilling. Og så kom han jo hen, og så han jo mig. Og så går han jo hen til mig og spørger, sig mig engang,
hvordan har du båret dig ad med at få de fiskehajer på den måde? Det havde han ikke kunnet læse, at man kunne. Nå, det har du ikke kunne læse nogen steder. Nej. Nå ja, du kunne jo bare have læst videre. Det var jo til, at når man kom ind, så fløjter man lige en gang, og så kommer de. Det vil sige, de nærmeste, de giver så kaldet videre til de andre. Hvor mange tror du cirka, der er sådan en slag på tasken? For en måneds tid siden kom jeg ind fra en anden indgang, og der var der jo sne nu. Sådan lidt, og så gik jeg jo ind der. Det var nærmest for mig. Så tager jeg lige den indgang, så gik jeg hen et sted og fløjtede. Og i løbet af 2 minutter eller sådan noget, så havde jeg 38. Ja. Og når jeg fortæller, at nu går onkel Erik altså lige over til Frederiksberg-centret. Nå ja, I ved godt, derovre ved siden af hovedbiblioteket. Ja, og så ses vi derovre. Det er der jo ikke nogen, der tror på, vel? Kommer man derover, så står der pænt de 4, man har fortalt det til. De står pænt uden for hovedbiblioteket. Og så siger man, nå ja, man skal jo altid sige, hvor man går hen. Det er jo ikke altid, det er lige min dag, som det hedder, ikke? Altså, at det lykkes. Men når det så lykkes, så er det frem med brystet, og så bare skyder, ikke? Det hele praller af. Fordi nu havde man jo lige bevist, at det var noget, som... Nå ja, det kunne de egentlig godt forstå. Man kan jo tydeligt se, at det er en, jeg har lagt blæ på mange gange.